Den her øvelse her, der skal I den her vej igennem. Og I skal selvfølgelig slutte af med en sprint. Nu viser jeg den, så I kan se mig lave den. Omkring kejlerne her, og de hurtige fødder og dobbelt stemmeafsæt. Det dobbelt stemmeafsæt skal vi huske at have armtrækket med. Det var nemt, ikke? Og så skal vi arbejde i fodledet. Kraften skal komme ned fra fodledet af, så vi ikke render og laver høje knæløftninger, men simpelthen vipper i fodledet og afsætter ned fra foden af eller i fodledet. Når vi kører med step igennem, så er det ligesom i stigen vigtigt, at når vi går mod højre, så har vi højre fod over først. Ja, der er altid mellemskridt. Og når vi går mod venstre, har vi venstre fod over først, så vi undgår, at benene krydser.